Halløjsa, og velkommen til min World of Warcraft verden. Jeg rider rundt lidt i min garrison i øjeblikket, bare lige for at introducere mig selv, og hvad jeg har tænkt mig. Jeg har tænkt mig at starte med en lille række videoer med World of Warcraft, for at snakke lidt om, hvad der foregår i spillet, hvor langt jeg er nået, så man lige kan følge lidt med. Hvad jeg ellers sådan kommer til at opleve i fremtiden, det ved jeg ikke. Det kunne jo være, at jeg fik et par raid bosser med på video en gang imellem, så man kan se det. Men ellers så er jeg sådan set klar til den næste expansion, som er blevet annonceret. Lige i øjeblikket kan du se, så har jeg omkring 1.156.000 guld. Det er sådan okay. Der er mange, der har mindre. Der er få andre, der måske har mere, højst sandsynligt. Og gearmæssigt, der ligger jeg også sådan godt gennemsnit på omkring 702 item level. Det man kan sige, jeg har, det er erfaring. Jeg har spillet det her spil siden Classic, som sagt, på den samme figur. Altid som healer. Jeg har endda haft 5 præster kørende, hvilket er en hel del af den samme figur. Jeg har rated på samtidig med 2 af dem, for at få ekstra erfaring og optimere mine skills på det her. Men ellers som sagt venter vi jo bare på den her expansion. Så der er ikke rigtig så meget inde i spil, der jeg gider. Altså det er klart, der er kommet en hel masse med pets og garrison og så videre. Garrison logger jeg selvfølgelig på for at få lidt guld en gang imellem. Jeg kan faktisk skabe mig omkring 100.000 guld i måneden ved mine 11 figurer i alt. Så det tager jeg jo bare med, og så er der måske en 6 måneder tilbage, så er der måske 600.000 ekstra for at starte på og købe noget gear og så videre. Det tager jeg selvfølgelig med. Jeg kunne også opgradere noget af det her. Altså jeg har en tailor og så videre, og en røvfuld cloth og så videre. Jeg kunne opgradere noget af det der og så sælge det. Men altså jeg skal nok forsøge at gøre det her en gang, men ellers så har jeg ikke brug for guld så meget, at jeg virkelig nu skal jeg bare lige have gjort det. Så det bliver mest til, når jeg ikke raider, bare lige at logge på et par gange om dagen, og så bruge den her add-on, der lige sørger for, at de her garrison quest bliver startet og completed hurtigt, så jeg kan gå videre til den næste figur. Men det var som sagt bare lige det, jeg vil sige. Og vi ses måske i den næste video, men tak fordi du kom forbi. Hej!